Hvis du har brug for hjælp til din kørsel, kan du ansøge om optagelse i en kørselsordning. Kørselsordningen er for dig, der af helbredsmæssige årsager ikke kan køre i egen bil eller benytte offentlig transport. Du ansøger via selvbetjening på hedensted.dk/kørsel. Log på med dit NemID. Vælg den type kørsel, du gerne vil søge om hjælp til. Udfyld skemaet med de informationer, vi beder om, og send den til os med det samme. Hvis du ikke har et NemID, har du to muligheder. Du kan ringe til kørselskontoret på 79 75 51 10, og så hjælper vi dig. Eller du kan få en af dine pårørende til at ansøge på dine vegne. Pårørende ansøger ved at logge på med deres eget NemID, vælger jeg søger på vegne af en anden, vedhæfte en skriftlig fuldmagt fra dig og udfylde skemaet med de informationer, som vi beder om. Vi behandler din ansøgning inden for 5 hverdage og sender svaret til dig. Hold øje med din e-boks eller med postkassen.